Honey, you are a rock upon which I stand, and I come here to talk. I hope you understand. Nå Thomas, hvor er vi henne? Lige nu er vi i en lille by uden for Bradford, der hedder Saltaire. Jeg går lige herover. Saltaire er navnet Saltaire kommer fra Sir Titus Salt. Så har man taget hans efternavn, og den flod vi går over her om lidt, den hedder Aire. Saltaire. Anybody deny you? Det der var sket som baggrund for at lave en lille by uden for Bradford, det var at Bradford var vokset fra 1801 til 1851 fra 13.000 indbyggere til 104.000 indbyggere. Og det spændende omkring det var, eller det skrækkelige omkring det var, at byen den blev så overproppet, og at byen den blev så forurenet. Så Sir Titus han tænkte, vi flytter væk, vi laver en ny by, og så grundlagde han det her. Og det vi står foran her, det er Roberts Park, og den blev konstrueret af Sir Titus Salt. Sir Titus han tænkte meget på sine medarbejdere, sine ansatte, og han ville gerne have, at de skulle have et rigtig dejligt grønt område, og de kunne nyde livet, hvor de kunne boldre sig og se den skønne natur. I think you should know the green eyes, you're the one that I wanted to find. Og det var ikke kun den her dejlige park, han gav det med fordele. Han byggede også lækre hjem til dem med mange værelser i. Han gav dem løn, når de var syge. Og så var han den første, der lavede en pensionsordning for sine ansatte. Han var altid på forkant i forhold til sin tid i hvert fald. Han havde planlagt det sådan, at hver af husstandene havde deres egen nyttehave, som vi ser her. Nu er det selvfølgelig i dags dato, men de havde det også dengang, hvor at, de så derfra kunne spare penge til deres husholdning, men også kunne få sunde grøntsager og få grøntsager i det hele taget til en pris, der var til at have med at gøre. Der kan vi se en skorsten. Der var ikke noget, der var tilfældigt, derfor skorstenen var bygget så højt. Det var en vestenvind, så at røgen ville trække væk fra landsbyen for at undgå, at den blev forurenet. What is the measure of a life well lived? If all I can offer seems too small to give, this is a song for the weaker, the poorer, and so-called failure.